Hvad er så livlig og sødt et behag, som at vågne og se i den grønne dag, grene mod ruden nikkende, at høre sit hissige vækkeud, endnu fordybet i nattens lur, tikkende, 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 og kan kommandere sin møde i krop, så er det morgen, så står vi op, og så bliver liggende.